Her i den sene tid, så er debatten fra 70'erne igen blusset op. Debatten om kvinders intimbehåring. Og ja, i den her debat har feministerne jo som altid stået rigtig stærkt. Men der er jo også de, hvad skal vi sige, de små uskyldige ofre i den her konflikt, som tit bliver glemt. Og altså, også her i Et Stykke med Bart, vi har jo altid været glade for at stå på mål for de helt små kræg. Og det er jo selvfølgelig fladlusen, som det er, jeg her tænker på. Og det er jo sådan, at den er jo, altså på den nordlige halvkugle, der er fladlus jo tæt på at være udryddet, og den var helt i bund igennem 90'erne, men altså, vi ser en lille fremgang nu. Og det er jo, altså det står så jo i stærkt kontrast til den sydlige variant af fladlusen, som lever i bedste velgående på grund af den, ja, det er jo aboriginal, som er jo en fantastisk biotop. Og vi kan måske også gøre noget her i Norden, hvis det er, vi alle sammen trækker i samme hammel. Og ja, derfor så har jeg så valgt at lave den her støttesang til fladlusen. Den hedder Bevar de Bæverhår. Og ja, og det er jo, altså, det er jo et, ja, det er et meget følsomt emne, så ja, lad os bare springe ud i det. Hejsa, du lille fladlus. Hvor er dit hjem? Hvor er dit hus? Den skov, du engang boldrede dig i, den forsvinder, den forsvinder. Dit liv, det er forbi. Så kvinde, betænk dig på, hvad du gør mellem dine lår. Lad den bæver, lad den bæver beholde sine hår. Så kvinde, betænk dig på, hvad du gør mellem dine lår. Lad den bæver, lad den bæver beholde sine hår. Den her sang, den er dedikeret til Ida Kåre.